Gul S-bil, det er Tobias. Andreas Høgilde, goddag. Goddag, Andreas. Jeg vil simpelthen bare lige sige tak for julekort. Julekort? Hvad mener du? Ja, jeg har fået sådan noget med noget jul og noget good year. Nå, det er sådan, vi har sendt ud til alle vores kunder, at vi har gode tilbud på vinterjul for tiden. Det er nok det, du mener. Nå, ja. Og derfor så vil vi jo godt ønske alle vores kunder en glædelig jul, og det gælder selvfølgelig også dig, Andreas. Du holder vel jul? Vi danser skam om juletræ og synger glade jul, og et barn blev født, da Bent kom hjem. Ja, okay. Jamen, jo tak også. Og god jul til dig, Tove. Tobias, mener du? Nå ja, Tobias, ja, det er kuren, der hedder Tove, eller... Nå. Hund, nabos, hund. Okay. Så, ja, men jeg har da også to i det hele henne ved jer, altså. Det er både Bekan to og Tobias, og hvad er det næste? Det er måske en vikkel med to motorer i. Ja, nu når du siger det, så har vi faktisk lige fået vores første bil med 2 motorer. Det er Kia Niro. Den har en elmotor og en benzinmotor. Og den holder vi åben hus på her den 7. og 8. januar. Så den er du velkommen til at komme ind og se. Der har vi tilbud på alle vores biler. Nå. Det tror jeg da er godt, Tobias. Det er da helt sikkert. Den 7. og 8. januar. Ja, lige nøjagtigt. Fra 11 til 16. Ved du hvad? Der dukker jeg op. Du er velkommen. Vi ses, Andreas. Det er godt. Hej.